Gol! Gol! Och så är det serverat. Jag vill dricka, jag vill festa, jag vill vara full. Hvor skal du holde jul? Kommer du til julefesten? Nej, lort, det gider jeg kraftigt ikke. Sibbe, hvis jeg var 20, så ville jeg gifte mig med dig. Hvor skal du så holde jul? Jeg er altså ikke død til den tid. Du er jo en pige. Jensen, du er så... Så hvad? Her taler vi pænt til hinanden. Vær med at skubbe til lamperne. Der kom ikke nogen åbnet i morges. Men varmestuen er jo aldrig lukket.